Velkommen til vores video. Det er mig, Peter, min ven Frederik og vores ven Alex. Hej. Så Jeg kan ikke snakke. Axel spiller den næste, men lige nu skal Frederik lave en mere quest. Og nu skal han være på månen. Det har han ønsket hele sit liv, har du ikke? Jo, jeg har altid gerne ville være på månen. Og ja, den her flotte dame i dag. Ja. Han tror, at han skal være virkelig flot. Som Peter gerne vil giftes med. Nej. Nej, jeg kan ikke giftes med God Peter. kommentar, men nej. Jeg skal ikke giftes med Peter. Nej, det bliver også ikke. Okay, så det her det er måned. Prøv hop. Der er ingen tyndekrat. Tyndekrat. Jeg elsker ingen tyndekrat. Så ja. Lad os prøve at få den der, fordi det skulle den der. Jamen, jeg har da lige dræbt en. Og det teleporterer. Og den der eksploderer. Og det flyver. Au, det er ligesom en ko. Ej, jeg troede lige, jeg kunne få den til at ramme tynden. Kan det lade sig gøre, Peter? Det ved jeg ikke. Jeg har ikke prøvet. Jeg troede, at den lille, den var 20. Wow, det er den det ikke. gør ikke så godt. Det er jo en af dem, der... Krabbe! Seriøst, det krabbe allerede. Du spiller på easy. Vi har ikke prøvet at være på månen før. Det er altså noget nyt for mig. De andre gange var jeg på en jord, og det har jeg prøvet før. Ja, du skal også på det. Hvornår har jeg genført det her spil? Hvornår har jeg genført den her bane? Når du kommer til slutningen. Jamen, hvornår er der slutning? Det ved jeg ikke. Jeg spillede det her langt tid siden. Nu der er jo på en sten. Så når der er mange lige områder, der man så skal jeg bare prøve. Ja, du kan flyve. Flyver lige nu. Wow, det der... Som der sten er det som... Wow, jeg kan lide her i. Ja. Nej, min hjerte! Nej, mig! Wow, shit, det var godt reddet. Kan jeg godt hoppe over på den anden side? Ja. Idiotet! Jeg nåede lige på et kilo. Ja? Hvordan åbner jeg? Du skal bare gå videre. Den kan rulle. Ej, det går ondt. Nej. Hvordan du har jeg? Nå, okay, den er ikke der. Wow. Jeg vidste ikke, det er noget, som kan tage. Du bruger bare at droppe. Du bruger din anden gang. Jeg kan ikke tale i dag. Men jeg kan ikke tale. Jeg er ikke så god til at tale. Nej, og Det er som Frederik, jeg kan ikke tale meget. Hvad er det, jeg skal? Jeg har jo intet liv. Jeg tror, du skal gå op der også. Ej, jeg er nødt til at komme ud den anden vej her. Det kommer til at gå ondt, det her. Det er bare dumt. Ej, det kommer til at gå ondt, det her. Okay. Den første. Så er det tid. Du er død. Nej, jeg er ikke. Du er som Indiana Jones, du er. Kom nu, hvornår kan jeg bruge en krabbe? Jeg er nødt til at slå et eller andet ihjel. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Nej, du har lige spildt min brutter, Peter. Du har lige slået ihjel. Nu kan han ikke være levende mere. Nu kan du ikke bruge den her mere. Jamen, hvor er det dig, Peter? Nå, der er flyttet. Nå der. Det er stenen. Det er svært. Der, hjerte. Man skal gå helt til det. Jeg er ikke bange. Hvor er noget, der er noget hernede? Den anden hul. Den døde. Frederik så den mere. Nej! Jamen, Det er jo dig, der har besluttet for, at den skulle putte. Hvad er jeg den eneste, der husker, at jeg har en video, der stopper. Altså ja, hvad mener jeg at fortælle er hvornår Altså, faktisk, så er vi på vores skole lige nu. Og vores lærer har ikke lige nu, så hun det har vil billedkunstlokalet. så hvis vores lærer kommer, så... hvis du ser det her video. Det gør hun jo ikke, Peter. Ja, jeg ved godt.
Jeg havde glemt, at det her det er et ret farligt sted. Der er hele tiden meteorregn, når jeg er herinde. Men Ja, er det det er sådan, meningen. er det sådan en ting, der bare er her, eller hvad? Det er meningen, når du hopper over det her, så bliver det mange og lige nu kommer jeg hen, så det Min numse. Det er Maja. Min smukke numse. Og hvad med din hund? Min hund, den er ved at uploade. Din hund. Ja, den er ved at uploade. Den er død. Ja, prøv at se. Den er ved at uploade igen. Så putter du bare jo. Når den er uploadet, så kan jeg prøve det igen. Hvor er min anden hund? Den døde. Den døde. Ah. Maja døde lige der, hvis det er. Så stiller jeg mig på den her sten uden nogle dyr og danser. Ja, jeg danser. Lad være. Jeg Det er danser. en YouTube-video. Jeg danser. Jeg kan ikke styre mig selv. Det skal nok gælde det her. Hvad skal jeg nu? Jeg prøver at finde efter nogle flere sten at rode i. Nej, gå videre. Gå videre, det gør ingenting. Gå videre. Ja, okay. Frederik, du skal blive færdig med det her, det er jo lidt. Fordi videoen, Så hvordan er det, at spillet det afslutter? du mener level. Ja, jeg ved. Du skal bare gå til slutningen af selv level. Hurtigt, hop! Du nåede det. Du skal bare gå videre. Jeg hader det her sted. Nå, Nu skal du ikke bare hoppe derind. Lad være med at hoppe derind. der er laser. Åh. Nå, han putter ham der. Den der grønne putter. Jeg kan også snart godt spille. Nu kan du godt putte. Det er død. Nå, okay. Det er altså noget nemmere. Nu er hundene med. Au. Hvad laver du? Jeg kan- Det er det. Nå, men jeg kan ikke lande oven på den, fordi den er så lille. Irriterende. Jeg havde de små der. Skal seriøst. Ja, det. Så var lige min pro skills. Jeg mistede kun 3 hjerter. Ja. Den der gang skal du ikke bruge min frugt, Peter. Brug brød nu. Okay. Hvordan kan han ramme mig, når jeg er under stenen? Du hoppede op i sten. Det går igennem tingene. Og Pro skills. Frederik. Kan jeg komme op på den der store sten med 2 ting? Det er der. Skills. jeg håber audio bliver bedre efter det der. Nej, den der tynde der, den er altså ikke så sjov. Der er hjerter. Nej, mit hjerte blev ved med at rykke. Jeg kan ikke tage min krabbe. Au. Jeg så den faktisk ikke engang. Det gjorde jeg også ikke. Den kom bare. Ja, jeg synes også bare, den spawn. Ja, det gjorde jeg også. Den spawnede bare. Det spawnede bare, gjorde den ikke? Vi skal tjekke videoen bagefter det. Om du tror nu. Der er nogle sten, jeg kan rode i, når det er ham, der han lige skrider for mit liv. Nu spawner den sikkert. Den spawner Han ikke. er så irriterende. Ja. Den tiger. Der kommer en Ja, så lige min first skills, mine damer og herrer. Så kan jeg bruge det her. Ja. Der er mere liv. Jeg laver Næste mange. og Frederik, han næste. Ja, Ej, men jeg har da vundet 2 gange. Ja, det er en gang. men videoen den tager mere end 10 minutter. Jeg bruger en gang. Au. Ja! Se, så er lige min skills, mine damer og herrer. Men der var sten deroppe på den anden hus, så kunne jeg gøre det samme. Farvel. Jeg er sådan nogle sten her, jeg kan rode i. Det skal du ikke have, fordi jeg har undersøgt det. Det går bare liv og sådan. Ja, mit liv, det får jeg ikke, for det får jeg altid dernede. Det var ikke god ind. Okay. Jeg prøver. Nå ja, jeg Du skal... ved godt, der er ikke, der ser det her, når du går bare rundt. Ja, jeg skal først lige have det her hjerte. Det her, det er ikke en gameplay. Okay, så nu render jeg derover. Ja. Så skal jeg ned i et hul. Ikke? Jeg skal ned i det der hul. Nej, det kan du ikke. Du så, hvad det gjorde. Hop. Hop, Mit så vi hoved. kan blive... Au. Og du ved ikke, hvad det er. Jeg hader dem her.
Jeg er så glad, at jeg skulle bruge den, jeg har. Okay, jeg skal forbi det der hul, siger jeg. Skid. Ikke skid. Skid. Det var faktisk et uheld, men... Så er det perfekt. Nu går vi videre bare videre for alle. Og der er en prutter. Der er nogen, der skal se det her. Nej, Jeg har ligesom 8 i klassen, og det er Prutter, den er grønne. Kan de hoppe så langt? Det kan den der. Skid. det. Au! Okay, det her, det overlever jeg ikke. Okay. Tvivler for jeg ikke. Og vi slutter videoen Jeg der. prøver en ting. Jeg prøver en gang mere. Jeg render direkte derover. Det kan vi ikke. Jeg render direkte derover. Kan vi ikke. Jeg må ikke lave en video. Det gør du. Vi skal bare slutte den her video, så den ikke er for lang. Så kan du gøre. Skal jeg prøve en gang til? Nu er jeg allerede herovre. Ja. Næste gang du dør, så slår du siden videoen. Ej. Har du vel? No. Det gjorde jeg også sidste gang, jeg prøvede den der. Okay, så vi slutter videoen lige om lidt, faktisk. Ja. Godt. Godt. Det er fordi, du skal starte med det. Det er vigtigt. Fordi jeg tror, du har været i 2 videoer, og det bliver godt nok. Start det ikke. Hello. Ja, Frederik, godt at I laver 4 videoer i et time. Det er godt. Ja, se. Jeg er god. Jeg er rigtig god. Har det godt, det der. Jeg kan godt lide at gøre det, når jeg er oppe i luften. Det er lidt nice, det gør. Det er det, det jeg tror om. De der grønne nogen, det er ligesom Creeper. De sørger for, at de dør, så de kan dræbe. Og det er eksplosion, som mig gør eksplosion. Dø personen. Og vi skal nok spille på Minecraft. Jeg ved ikke. Ja, når du engang får købt noget ordentligt. Du har da haft mig. Wow. Ja, jeg landte. Wow. Men jeg har en... ja. Jeg bliver ikke med. Nu jeg kan komme op igen. Du fandt den, jeg ikke fandt. Det er sådan en patch. Patchen bliver sådan ligesom bøder, man kan finde. Og jeg vil finde dem alle, så bliver jeg 100% færdig. Se, hvor god jeg er. Se, hvor god jeg er. Så fik jeg lige fuld liv der. Ja, så rører jeg ned. Ja, så jeg tror, jeg Vi slutter videoen nu, fordi ja, Frederik død, og her er den så. Vent, nej, vent. Han Det går. var lige noget så langt. Frederik gik i sin situation. Det er Jeg drukner noget tid.